Er det ikke for dyrt at løse klimaproblemerne? Nej, det er det bestemt ikke. Rent faktisk, så kan vi tjene penge på det. Det handler om, at hvis vi ikke gør noget ved det, så er det rent faktisk dyrere, end hvis vi gør noget ved det. FN's klimapanel vurderer, at det vil koste op mod 5% af vores bruttonationalprodukt, hvis vi ikke gør noget som helst overhovedet. Men hvis vi rent faktisk kan få en stigning i vores i BNP, hvis vi rent faktisk gør noget ved det her og får en ny teknologi osv.